sender ud. Kan vi se det her? Oha, gør man faktisk godt. Åh, det ser jeg med melun ud. Yeah, yeah, now we're talking. Kan jeg lige få et shot med kameraet her? Hvordan har vi sådan noget smeltet aluminium? Hvad er det, vi skal røre lidt rundt med den der kulstang? Nå, skal vi prøve at se, om vi kan støbe med det? Og ryste lidt, og vippe lidt. Nå. Bare smid resten ud af den der. Ja, det var rigtigt. Du tænder jo ild til det hele, Knud, for fanden. Ja, så skal vi have støbt øjne her. Det er altid godt at være... Det er ikke så godt at lade være det... Og lad det blive i dealen. Jamen, vi vender tilbage om lidt, når vi får det kølet ned.